De tre tiltalte nægter sig fortsat skyldige. Skejby Sygehus prøver nu et nyt medicineringssystem af. Håbet er at komme de menneskelige fejl til livs. Vi har været på gaden i Aarhus for at høre, hvad danskerne synes om det. Hvordan vil du have det med, at det var en robot, som doserede, hvor meget medicin du fik, hvis du var indlagt på hospitalet? Det vil jeg være tryg ved, fordi jeg tror faktisk, der sker flere fejl, hvis det er mennesker, der står og doserer. Jamen, det vil jeg have det dårligt med, fordi jeg synes, det virker upersonligt. Og... Nej, det vil jeg have det skidt med. Jamen, det vil jeg da have det træls med, fordi at, jeg tror ikke, man kan stole helt 100% på sådan nogle ting. Så det vil jeg i hvert fald have det helt sikkert træls med. Bag styringssystemet står firmaet Systematic i Aarhus. De håber på at mindske de mange fejlmedicineringer. Der sker rigtig mange fejl, faktisk op til 30% fejl, og flere af dem faktisk med dødelig udfald. Og der vil vi gerne med vores løsning være med til at undgå, at nogle af de her fejl sker. Og de steder, hvor der kan ske fejl, det er enten, at der bliver skrevet den forkerte medicin ned, medicinen bliver givet i en forkert dosis, på et forkert tidspunkt eller til den forkerte patient. Skejby Sygehus forventer, at forsøget varer til 2008. Først herefter vil de overveje, om forsøget skal være permanent. Skejby Sygehus ønskede ikke at deltage i indslaget. Og så til sport og vejr, Stig. Tak skal du have. For weekendens landskamp betød pause i SAS-ligaen, og det gav AGF muligheden for at teste formen i en træningskamp mod FC Midtjylland. En vindblæsbane 3 i ikast lagde mandag eftermiddag i græs til træningskampen mellem AGF's og FC Midtjyllands reserver. For AGF var det en god mulighed for at teste spillere på vej tilbage fra skadespauser. Ulrik Lindqvist, Kim Madsen og Alex Valencia havde her chancen for at overbevise dagens træner Peter Sand om, at de er 100% klar til startopstilling på Superliga-holdet. Men allerede efter et kvarter går det galt for Alex Valencia, som efter et slag i ansigtet må udgå med en flænge i panden. Alex Valencia måtte syes med 5 sting og holder træningsfri indtil torsdag. Det var lidt ærgerligt med Alex, at han fik den skade, for han havde haft gavn af at få lidt mere spilletid. Den normale højreback Ulrik Lindqvist var i dagens kamp flyttet op på den centrale midtbane og lod sig udskifte efter en time. Det gik det okay. Det var lidt uvandt plads for mig. Det er ved at være nogle år siden, jeg har spillet central midt, men jeg synes, jeg slipper rimelig fornuft fra det. Så du vil være klar igen til næste kamp, eller hvordan ser det ud? Ja, nu ser vi her, hvordan knæet lige reagerer. Nu er det jo alligevel så koldt, så man har nærmest spillet med en ispose omkring knæet. Men jeg tror da, det er okay indtil videre i hvert fald. Den normalt faste midtstopper Kim Madsen spillede derimod samtlige 90 minutter i midterforsvaret efter sin lårskade. Ja, jeg er ved at være klar igen. Altså, det er første kamp efter at have været ude, så det var også vigtigt for mig at spille 90 minutter i dag. Så jeg synes, at jeg er ved at være der igen. Assistenttræner Peter Sand var i dag forfremmet til cheftræner, og var efter dagens kamp godt tilfreds med de tilbagevendtes indsats. Ulrik spillede rigtig godt i denne team, og Kim spillede også hele kampen, så det er jo fint plus, at mange af de andre, vi spillede med, der er nogle af dem, vi har haft med omkring førsteholdet på bænken, som ikke har spillet så meget. Kampens enlige mål blev scoret efter Midtjyllands angriber Sergej Dardu kort ind i anden halvleg. Næste udfordring for AGF bliver, når de den 26. november tager imod FC Nordsjælland på Energy Park. Og nu til noget helt andet. For vi går alle sammen og skutter os her i efterårskulden. Og vi har god ry for at tale meget om vejret og vandstanden i vores regnmåler. Men vi er ikke de eneste, der gør det. Nu skal I møde 3 unge udvekslingsstuderende, som alle hver har deres egen mening omkring vejret. For me the weather is quite important. First of all, it's a matter of lifestyle actually. Whether I'm sitting inside with candlelights and having a nice dinner, or if I'm going out in the summer with my friends. It's important just in the sense that, you know, like when it's bad for a long time, it gets kind of depressing, you know, so it's just a little nice weather is, it's always nice, you know. I wouldn't say that I care about weather very much, but it's still quite important to me because I love when it's warm. I don't like weather right now. What do you think about the Danes talking so much about the weather? I'm from Norway, so Norwegians, they talk just as much about the weather as the Danes, so I totally understand it, and I think it's important to talk about.
The weather, it's everything. In my view, the Danes are talking about weather because they probably don't know what to say. I don't find they do actually talk about the weather that much. I mean, I come from in a place where, I mean, we talk about the weather. I don't think anybody talks about the weather more than where I come from. Og nu en kort vejrudsigt. I nat mest skyet, tåge nogle steder. Temperaturen ned til 2 grader og let til jævn vind fra sydøst. I morgen mest skyet med regn vestfra, 5-6 grader og let til frisk vind fra sydøst til øst. Og vi slutter rundt om 8000 A i Tivoli Friheden. Selvom forlystelsesparken er gået i vinterhi, og der for øjeblikket ser meget tomt ud, har Friheden haft en flot sæson. 290.000 gæster har I besøgt parken i 2007, og det er næsten 10.000 flere end året før, oplyser Tivoli Friheden i dag. Den flotte statistik har resulteret i et overskud på 2,4 millioner. Man hviler dog ikke på laurbærrene, og når parken den 12. april næste år slår dørene op for en ny sæson, så bliver det med rutsjebanen Cobra som ny attraktion. Tak for i aften.